Så bliver det altså endelig fredag morgen, og vi har fået så småt stillet vores lille tv-køkken klar. Vi får en masse fede gæster forbi, og vi har glædet os pisse meget til det her. Altså, man er rusten i stemme efter sådan to fulde dages smukfest. Den har heller ikke fået for lidt, skal jeg sige. Men altså, nu er vi klar. Nu er vi fucking klar. Er der en god opvarmning til det her? Ja, det har det. Og vi har simpelthen plukket de vildeste fucking råvarer, der overhovedet er. Ja, ja. Altså, det bliver et så vildt måltid, og vi kommer til at have, altså vi har jo aftalt med sådan 10-15 kendis, fede mennesker, typer. Så vi får se, hvem der kommer. Vi har i hvert fald en aftale, den første i hus. Det er altså Rasmus Brohave. Men altså, skal vi lige få sat det sidste op i køkkenet, og så, ja, så er vi altså klar. Vi ved ikke, om det bliver en lang episode, eller om det bliver delt op i nogle mindre, eller hvor fedt det egentlig bliver. Eller om det bliver fedt, der er ingen, der ved. Det bliver i hvert fald fucking frøderen, ja, for der er gode ting i køkkenet, ikke? Det må man sige, det er det, ikke? Altså, der... Kom med at se nogle, ja, ja, af de, nogle af de lækre ting, vi har. Altså, man kan godt se, at, hvad der ligesom har... Lige der står bare en halv fadøl og en stavblænd og et kilo kaviar. Så er vi i gang, ikke? Der ligger nogle gode noget F1 Wagyu. Mørbrad, ikke? Vi tog udgangspunkt i at skulle lave sådan 3-4 af vores klassiske retter ned fra feedkortet. Ja. Og så tog vi bare en masse ekstra lækkerier med, ikke? Altså, er det jo sådan lidt, det, altså vi er på festival, ikke? Så det er jo, altså der skal ting i fritten. Der skal friteres, det er kød, det er hård kost, ikke? En lille trøffel har vi fået med. Jeg synes faktisk måske, den skal have et navn. Ej, den ser vild ud, den her. Ja, skal jeg lige åbne nogle østers til, når drengene kommer? Skal vi starte med en østers med dem og lidt kaviar? Du, sådan er det. Sådan bliver det. Du skal simpelthen ikke blive om de østers. Det er altid noget at tage over, mand. Er vi friske i dag? Ja, vi er friske. Mere end i går? Jeg har ikke tømmermænd i dag. Så skal der laves mad. Ja, det tænker vi, ikke? Nej. Vi har stillet alt muligt sjovt op. Lækkert. Jamen altså, velkommen til. Tak. Vi står du som er første gæst. Vi er stort set færdige med at ligesom få pakket det hele ud. Ja. Brohave, vi har jo mødtes før, kan man sige. Vi har jo lavet noget video sammen. Vi har været i køkkenet før. Både på min kanal og på din kanal. Lige præcis. Det var skide hyggeligt. I lige måde. Så har vi holdt kontakt lidt med lige, og så står vi lige pludselig på Smukfest. Så er vi sgu på festival. Jeg vil sige, da vi mødes i går, du var ikke så meget værd. Nej. Det synes jeg heller ikke selv. Jeg tror, det er bedre, det er i dag, at jeg er kommet på besøg. Ja. Vi sov 4 timer natten til i går, ja, og havde drukket rigtig, rigtig meget. Hold kæft, vi havde det dårligt. Vi havde det virkelig dårligt. Ja. I går der fik den ikke så meget gas, så jeg har sovet 7 timer i nat. Har ikke nogen tømmermænd. Det er ret utroligt på en festival, synes jeg. Har en dansk vand. Skal køre hjem om lidt, så det er perfekt. Og har du ellers haft en god festival? Jeg har haft en dejlig festival, det synes jeg. Hørt noget god musik, ja, hygget. Jeg er faktisk ikke den store koncerttype til festival. Jeg kan godt lide bare at stå og drikke lidt og hygge med venner og så videre. Ja, ja. Men jeg har du så set nogle koncerter, hvor du tænkte, kæft det var fedt? Altså jeg tror grunden til, at jeg var så fuld i forgårs og havde det så skidt i går, det var fordi jeg hørte Bieber. Ja. For satan, den fik jeg ikke for lidt. Er det godt? Ja, jeg synes det var godt. Altså anmelderne har jo været hårde ved ham, ja, men jeg synes virkelig, det var godt. Og jeg synes, han var på, han var nærværende. Der har jeg hørt mange, der siger, at han ikke var. Det kan være, okay, fordi jeg var så fuld, at... du bare var meget tæt, så. Ja, præcis. Vi stod og så de første 3 numre, men det var ret langt væk fra, så... Mm. Ej, jeg var rimelig tæt på. Så han var ikke så nærværende med os, synes jeg. Nej, men klar. Vi nok heller ikke. Nej, vi var heller ikke så nærværende godt, der. Konceptet her, det er jo egentlig bare, at der kommer folk, der kommer til at flexe frem og tilbage, ja, og vi har egentlig bare taget en masse gode råvarer, som vi plejer at arbejde meget med. Det ser godt ud. Og har taget med til at kunne lave på forskellige retter, alt fra hotdogs og sliders til, ja, østers og hummer og alt muligt andet. Mm. Er der nogle af de ting, du ser nu, som du godt kunne tænke dig, vi skulle kigge på? Altså, nu kan jeg jo se, at du har åbnet op for 1 kilo kaviar. Ja. Det synes jeg, vi skal smage på. Men altså, det synes jeg da også er en god idé. Jeg har faktisk lige åbnet lidt østers derovre. Altså, jeg er jo faktisk ikke til østers. Nej, men er du ikke det? Nej, jeg hader østers. Skal vi tømme med det? Har du tømmermænd i dag? Ja, det er. Jeg har slet ikke været spurgt dig. Jeg har sovet 4 timer i nat. Ja, okay. Den jeg lavede i går, den lige har du lavet den kører nu. Jeg. Klar. Men er det så ikke åndssvært, at vi står med østers? Nu har du godt nok knappet dem op, kan jeg se. Oh, jo, men altså, så kameramanden skal jo også have, ikke? Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Alt er godt. Er du til østers? Jamen, jeg kan godt lide østers, altså. Specielt med tømmermænd, faktisk. Det er faktisk der, det virker bedst. Ja, men der er vi jo så for dejligt forskellige, ja, også mennesker, det. Kan vi sige. Så hopper vi over i kaviarboden derovre, og så hygger jeg mig bare med min østers. Det er klart. Så giv mig en. Ja. Smid noget kaviar, ovenpå. Nej. Jeg vil gerne smage lidt kaviar på. Men jeg troede, det var lækker mad, vi skulle ned og have nu. Jamen, det er det, det var også meningen, ja, vil sige. Man kan vælge fra på det, man ikke gider. Ja, okay. Så kan du få den bare på hånden. Ja, kan jeg det? Ja, det vil jeg hellere.
Det vil jeg sætte stor pris på. Sådan. Vi kører der. Ej, det er meget, meget ikke så pænt. Nej, det er det virkelig ikke. Det er meget upænt. Hold kæft, det er grimt. Du er meget okay, det er satme også noget af en, ordentlig bøf, af en omgang, det her. Ordentlig bøf. Jamen, skål. Skål. Ja. God festival. God festival. Jeg vil ikke stå og virke utaknemmelig, men jeg ved godt, at jeg valgte det selv. Det er ikke det, jeg har mest lyst til lige nu. Nej. Jeg er så glad for det i dag og ikke i går, at jeg er på besøg her. Ja. Det er så god idé med de der østers. Var den hård for dig også? Selvom ja, du kan lide østers. Ja, jeg kunne egentlig godt tænke mig at være lidt med på jeres hold, og sådan, men nej, jeg synes faktisk, det er pisselækkert. Okay, fair. Jamen, så vi kan gå hotdog-vejen. Ja. Vi kan gå bare et godt stykke kødvejen. Mm. Vi kan gå mørbrad slidervejen. Vi kan køre den der frække flæsk, vi normalt kører. Frække flæsk, det lyder sgu meget godt. Jeg var lige ved at sige slider, men frække flæsk. Har du smagt den før? Nej, det tror jeg ikke. Ej, det vil du godt. Det er derfor, jeg gerne vil. Ja. Skal vi lige have, er der ild i frityren over? Jeg har lige tændt den op. Men jeg har først lige tændt den. Ja, okay. Så går lige lidt tid til den. Ja. Ja, det er vi normalt plejer at bruge. Den har blevet brune smørmejer. Ja. Det er meget cool, du sådan har assistent på. Ja, det er dejligt, ikke? Jo. Helt perfekt. Så slipper vi for at lave noget. Ja, jeg har aldrig kommet i mål uden. Nej. Du lige skal i hjørnet, den der. Jo. Er det brune smør? Det er simpelthen brune smør mayo. Stærkt. Hvad har du ellers set en Bieber? Jeg så lidt Drew Sycamore. Så så jeg Mainz i går. Ja, var det godt? Ja, jeg gik i seng lige efter Mainz. Det var rigtig godt. Hold kæft, der var mange mennesker. Ja. Jeg er rigtig ked af, at jeg missede Sabres. Det ved jeg simpelthen ikke, hvem er. Sabres? Det klager jeg, ja. Altså, jeg tror ikke, man må sige det, men det er jo Martin, som vandt det aller første danske X-Factor. Og han er jo ikke X-Factor Martin mere, nu er han Sabres. Han har lavet band, og de laver pissefed musik. Ja. Hvad for en type musik er det? Altså, jeg vil jo sige, det er pop, men jeg tror ikke, at det er rigtigt. Nej. Det lyder som om ingen aner, hvad musik de laver. Jeg kender sange, men jeg ved fandme ikke, hvad genre det er. Det er ballade, et eller andet. Fint nok. Popballade, jeg ved det sgu ikke. Og så så jeg Benjamin Hav i går. Han er vild nok, Benjamin Hav, ikke? Jo, har du nogensinde mødt ham egentlig? Ja, det har jeg. Jeg var faktisk ude at spise frokost med ham her for en måneds tid siden. Ah, okay. Hvor vi sad og snakkede lidt om sociale medier og hyggede der. Nå. Spiste lige en frokost. Fedt nok. Ja. Han er en vild type, ikke? Jo, han er vildt sød. Vildt sød. Og god til at spørge ind. Og, Han er meget klog, ikke? Jo, det er han. Meget, meget intelligent. Han kunne fortælle, hvad genre det er Sabres spiller. Så er vi kommet i mål med den. Nå, nu skal vi se, vi har noget svinebryst her. Yes. Det har simpelthen været en tur i ovnen, tre timer. Det er lidt hvidvin og grøntsager, alt muligt lækker. Det har holdt det godt og saftigt. Det er derfor, du kan sove i nat. Det er simpelthen derfor, jeg ikke sover. Jeg har stået og bare hygget med det der. Ja. Så har vi fritten derovre, som lige skal have en tur i. Rødløg, brugt smør og mayo, og så en masse kaviar på. Ej, mere kaviar? Ja, der skal kaviar på. Right. Stærkt. Den, vi har på restauranten, hedder en fræk flæsk. Hvad kan jeg gøre? Jamen, jeg synes, du skal få lov til at fritere det. Ja. Når vi når så langt. Mm. Ja. Nu står vi faktisk bare og venter på frityren, den bliver klar. Okay. Hvad vil du stille mig af spørgsmål så? Vi mangler lige 100 grader. Vi mangler Benjamin Hav, der er god til at spørge ind. Hvor fanden er han henne? Kan vi få nogle empatiske folk i båden, der tænker på andre end sig selv? Altså, det kommer bare til at stå stille. Spørg mig nu, du skal spørge mig om et eller andet. Det er mig, der er gæst. Hvad har du hørt? Jamen, hvad har vi hørt? Vi har været inde og høre, vi var til Ude af Kontrol i går. Okay, det var godt nok en voldsom oplevelse. Ja. Ja. Jeg så også, du lagde en story op med en af dem. Ja, Balten tror jeg, han hedder. Balten. De er nogle, der var der fart på, de gutter der. Var det god koncert? Ja, det synes jeg. Ja. Det er jo ikke musik, som jeg lytter til derhjemme, når hvad man ligger på sofaen. Hvad genre er det? Det er den genre, tror jeg bare hedder Dakke Dakke. Det tror jeg faktisk, du har ret i. Jeg ville ønske, at jeg havde lige så skarpt svar med Sabres. Altså, det har været første gang for mig, og siden jeg var på Roskilde for 12 år siden, og boede i telt og hele den tur der. Ja, det har været varmt. Det er jo det værste ved sommer, altså festival om sommeren, ikke, på den her måde. Hold kæft, det er varmt, når man vågner. Fuldstændig sindssygt. Og man vågner jo et par timer før, man normalt vil vågne. Ja, det gør man. Simpelthen er så varmt. Ja, og så vil du ikke falde i søvn igen, fordi folk sidder og larmer. Folk de tænder lige en soundbox og bestemmer, nu skal vi alle sammen op. Ja. Der var nogen i går, præcis. Der jeg kun havde sovet 4 timer, der lige kørte sådan et toghorn klokken 7:30. Ja. Oh, det er der super, super egoistisk. Ja, det er meget egoistisk. Men det er bare okay på en festival. Ja, på en eller anden måde. Det er bare champagne-galoppen der, ikke? To mænd, der var glade, og resten skulle sove. Ej, det er simpelthen forfærdeligt. Den arbejder så stille og roligt op her. Hvor mange grader? En 190, ikke? Jeg har arbejdet på McDonald's. Har du det? Det har jeg. I Odense? Svendborg. Bag kassen og i drive-in. Så havde jeg lovet dem at lave sådan en reklamevideo. Ja. Så jeg havde GoPro med dernede, hvor vi så stod og lavede noget med frityren og sådan noget.
Men så tabte jeg det der GoPro ned i frityren. Nej, det ville jeg gerne se. Men det var jo dengang, at det var i sådan en plastikboks, hvor den der i dag, men der er det jo bare selve kameraet, der er vant til det. Men det overlevede. Gjorde det? Ja, det klarede den. Ja. Jeg var lige ved i panik at tage hånden derned, men ja, det skal gøre. Min manager, han nåede at stoppe mig. Hvor mange gange har du været på Smukfest? Det er mit tredje år. Tredje år? Jeg var der i 17 og i 18. I 18 så jeg Post Malone. Oh. Det er den fedeste koncert, jeg nogensinde har været ja. Til. Ja. Altså, og prøv lige at se, hvor du står. Det er simpelthen billeder fra Post Malone. Hold kæft, jeg var til den koncert. Er du der? Jeg tror faktisk der. Ja, det er faktisk dig, ja. Det kunne godt, ja. Der kan jeg lige kende uret. Okay, for fedt, mand, du er med der. Ja, det er jeg rigtig glad for. Jeg havde ikke engang set, du var fra koncerten. Nå, jo, men han er den vilde. Jeg har set ham tre gange også. Ja. Så han er den bedste live-kunstner, jeg nogensinde har set, tror jeg. Han er pissegod, og det var... Jeg havde også en bedre plads, end jeg havde til Bieber. Fuck, det vil jeg. Og han havde danske flag på knæene, kan jeg huske. Ja. Og han smadrede en under Rockstar, der smadrede han sådan en Martin-gitar til 40.000. Som han jo gør hver koncert. Ja, ja. Ja. Men det er jo bare sådan, man gør. Det var det år, hvor Suspekt spillede umiddelbart efter, ikke? Jo, og så hjalp Post Malone med at give dem fadøl på scenen. Ølmand under... Ja, hvor jeg har hørt en anden, jeg ved ikke om det er en røver, men vagterne vidste ikke, hvem Post Malone var. Nej. Fordi han jo ligner, altså, han ligner hvem som helst, ikke? Ja, ja. Han, sådan ser alle ud. Ja, præcis. Ja. Med tatoveringer. Nej, så vagterne stoppede ham, fordi de vidste ikke, hvem han var. Men så fandt de jo så ud af det, ikke? Ja, ja. Ja. Jeg tror simpelthen, vi er ved at være der. Er vi det? Du kan simpelthen have æren af lige at banke... Det kan du tro. Er det bare MF? Det er fuldstændig MF. Vi smider den bare. Ja. Hvad? Ja, bare prøv at du ikke smider den. Og du har selvfølgelig Mac. Er det sådan her? Det havde jeg måske ja, godt. Ja, tak. Det er altså en kæmpe karriere inden for McDonald's, der gør, ja, at... det vil jeg altså, sige. Det er jo helt vildt. Jeg var lige ved at smide fingrene ned. Ja. Altså, kan jeg bare tømme... skal de ligge på en bestemt måde? Er der lige måde? Nej, det går bare med bare skud. Jeg tænker bare sådan der. Sådan der? Er det fint? Ja, det tænker jeg nok. Vi smider dem ned i. Whoop. Hvor længe skal de have? Indtil de dejlige sprøde. Dejligt. Er det en god starter, jeg har valgt så til jer her? Ja, det synes jeg. I skal spise meget i dag, kan jeg sige noget? Ja, vi skal spise rigtig meget. Jeg stod og håbede på, at vi som minimum skulle have gang i fritten i hvert fald. Ja, okay. Altså, hvad vej du har gået? Jeg er meget glad. Nå, det er godt. Det er rigtig godt valg. Fedt. Det bliver rigtig fint. Og det er stærkt. Og Bohave, du skal simpelthen til Grønland lige om lidt, fortæller du? Jeg skal til Grønland på mandag. Og du har aldrig været der før? Jeg har aldrig været der før. Jeg glæder mig virkelig meget. Jeg skal afsted i 9 dage. Jeg skal op og fiske. Måske på jagt en af dagene. Jeg går ikke selv på jagt, men ham med Gordon, jeg skal afsted med, det gør han. Og så skal vi bare lave noget indhold og lave god mad. Han laver sindssygt god mad også. Han laver nogle kogebøger, ham Gordon. Ej, det bliver fedt. Fuck, det lyder fedt. Det bliver mega fedt. Og har han så været i Grønland før? Han har vist været der en enkelt gang eller to. Men er ikke sådan ekspert derop. Vi skal alliere os med nogen derop. Ja, okay. Det er en kampagne for Visit Greenland. Nej, det bliver så godt. Det glæder jeg mig til. Så, man også så skal du bare op og have altså, alt det bedste af Grønland, som du skal kommunikere videre. Det, lige præcis. Det kan godt gå ud med en fed job. Jeg synes, det er et fedt job, jeg har. Ja. Det kan jeg sgu ikke klage over. Nej. Det er så dejligt. Hvorfor er det, du der er snittet i den på den måde? Er det for, at smagen kan komme nemmere ind eller bedre? Det ser bare flot ud, synes jeg. Men også fordi, at huden, ligesom, eller huden som er flæskesvær, den trækker sig sammen. Så den ligesom går helt op, hvis du ikke riller den. Jeg tror simpelthen, at vi skal have dem af her. Er vi ved at være der? Ja. Konge. De flotte. Skal du ikke have lov til bare lige at få jarpen dernede? Det kan du tro. Er det bare Helle? Ja. Ja. Og de... Vi vender. Ej. Det er fint, og det er derfor, vi lavede så mange. Nej, det er rigtigt. Og de skal bare lige ligge lige og lige få lov til at drøbe af. Mm. Og lige sprøde op. Det ser sægt med godt ud, det gør. Så dem skal vi bare lige give et par minutter. Ja. Og så tænker jeg simpelthen, at vi skal i gang med anret. Det skal vi. Det er jo et af mine helt store handicap i et køkken. Det er anretning. Ja. Jeg er ikke god til det. Jeg synes godt, jeg kan få det til at smage noget, ja. men anretning, der er det er som om, jeg har ikke sådan flair for det. Nej. Jeg er ikke rolig nok på hånden. Nej. Men det smager bare bedre, jo pænere det ser. Ja, det gør det. Man spiser det med øjnene, ja, det gør man. Sige, det gør man. Altså, så jamen, vi kan lad dig prøve at anrette en først, ja, måske. Ja, gerne. Nu har jeg ikke fået den inde hos jer, så jeg ved ikke, hvordan I plejer at gøre. Men lad mig prøve på min egen måde. Skal vi ikke gøre det sådan? Jo. Og så kan vi jo prøve at anrette en bagefter. Helt klart. Skal jeg tage en over på tallerkenen? Ja, altså elementerne der, det er de to der, kaviar, den der, og så flæsken, ikke? Okay. Så bare du skal prøve at give den gas, altså. Jeg prøver her. Hva? Allerede der viser han jo, altså man anretter jo altid ulige antal, ikke? Ja. Så er det rigtigt? Allerede der, ikke? Lige det er dårligt for øjet. Altså du er der med det samme, det er knivskarpt. Det er jeg rigtig glad for. Skal den lige stå i midten her? Det bliver til en hel ret nu, det kan jeg meget godt lide. Ja, det kan jeg også godt. Hvor satan der. Vi dutter. Ja, det styrer du. Jeg smider man dem på. Jeg vil ikke ødelægge oplevelsen. Jeg dutter. Du er også lidt, du kan også godt fortælle lidt om, at det er jo en snack ting, en one-biter, ikke? Altså, okay, det er en one-biter. Han får ikke noget hjælp. Jamen, så får den her også lige. Jamen, altså han skal have lov til selv lige at prøve. Ja, tak.
Sådan der. Vi kører lidt rødløg her. Nej, det er det sidste. Det er det sidste. Ja. Vi kører kaviar i stedet for her. Altså, jeg synes, det er ret flot, indtil videre. Er det rigtigt? Ej. Bum, bum. Og det er jo cirka 7-8 kroner, jeg lægger på her. I hvert fald. Sådan der. Og så lidt rødløg. Nu skal det... Jamen, det bliver noget værre noget, der. Det er altså, det er altså en festivalsplade, jeg gerne vil have, det der. Det der, den... Det... Og så lidt kars på, så er det hjemme, ikke? Altså... Ja, tak. Ja, tak. Ej, for fanden, jeg har lagt min telefon derovre. Jeg er nødt til lige at lave et eller andet. Ja, jeg skal også lige have et billede af dig med den der. Det ser altså godt ud, det gør. Så kan jeg lige lave en hurtig anretter på vores. Ja, gør det. I mellemtiden. Din er faktisk flottere. Det må vi jo bare... Du lyver. Det Ej, synes jeg sgu ikke. Jeg synes faktisk, den er rigtig flot. Er det rustikke? Ja. Skal vi passe på med at kalde det rustik? Det er bare et andet ord for dårlig håndværk. Nej, jeg vil sige, der er sgu lidt mere. Jeg troede rødløg, det var noget af det sidste. Der kørte vi forkert omvendt rækkefølge. Der snyder I mig også, I siger one biter, så tænker jeg, så skal majoren selvfølgelig være på. Det kan jeg faktisk godt lide, at du gør den. Jeg kan faktisk godt lide, at du gør den. Nu synes jeg, vi skal smage. Nu skal vi simpelthen smage. Vil du være med her? Jeg skal smage en af de. Du skal hen i det rustikke? Nej, det skal jeg godt nok. Ja, jeg skal også hen i det rustikke. Okay, det er godt. Jeg prøv lige at smage salten fra kaviaren med den der brune smørmajo. Lidt sylt fra rødløgn, lidt syre der, og så den der dejlige fede svin, ikke? Vi kører. Ja, det er dejligt fede svin. Det er bare en nød kombi, ikke? Der er jo alle smage der. Mm. Der sker så meget, ikke? Jo. Ja, det er så vildt. Gud, altså det er et godstog fra himlen, der rammer dig. Øj, den er god. Virkelig, virkelig. Må jeg tage en til? Du spiser bare løs, du. Jeg er nødt til. Så prøver jeg. Nu laver jeg skovlen. Tænk, hvis man kunne få sådan... Jamen, det er jo bedre den måde, du anretter på. Det må vi jo lægge os fat ned og kæmpe. Ja. Hvis I lige serverede champagne til sig på en festival, 250. Ja, jamen, så er det kørt ud. Ja. Det kunne faktisk være meget sjovt at lave båd, ikke? Jo. Nu bliver næste år. Ja. Ej, det var virkelig lækkert. Tusind tak for det. Det har fandme været hyggeligt. Jamen, lige måde. Fornøjelse. Altså, fornøjelse. Godt at se dig igen, når vi ses lige pludselig. Fornøjelse. Og have en fucking fed tur til Grønland. Ja, tak. Og god festival. Og tjek også ud. Der bliver selvfølgelig linket i den her video til alle Brohavs kanaler. Tjek ham ud. Det er jeg glad for. Vi ses. Det gør vi fandme. Det gør vi. Fedt, mand. Tak for det her. Så skal jeg bare gå nu? Ja, det tænker, hvordan vi gør vi det? Ja. Går det den her måde? Nej, jeg har fået nok. Du har fået nok. Ja. Fornøjelse. Skide godt. Jamen altså, Anker, skal vi få ryddet ned og gøre klar til, jeg tror, det er Heino, der kommer om lidt. Mm. Fedt, mand.